Jeg har længe arbejdet med at skabe bedre møder og konferencer, og nu her er jeg på vej ind til et møde, som jeg skal lede. Vi er en gruppe mennesker, der beskæftiger os med penge og bankvæsen. Det er en interesse, jeg har fået på det seneste, det der med dansk penge og bankvæsen, hvor jeg så altså kombinerer min forskningsinteresse i at lede bedre møder med den her nyere interesse i penge og banker. Så skal vi køre hele vejen rundt, eller bare lige have de få nye? Så det er også Thomas. Yes, så vi prøver om dig selv. En kontorchef siger, det er skræmmende let at få bedre møder. Og det skræmmende, det ligger i, hold da op, skal der egentlig ikke mere til? Her har vi gået og holdt møder på den sædvanlige måde i så lang tid, og der skal egentlig ikke mere til, end at jeg sætter mig lidt frem i sædet og begynder at støtte og styre og sikre, at folk holder sig til emnet og hjælper dem tilbage til sporet og afvikler lidt chapter og laver nogle små processer, der inkluderer alle. Mere skal der ikke til. Så det var det. Sådan, at vi kan tage fat på Rasmus. For at få det gode møde, kan man bruge en metafor eller et billede, som hedder, at mødeledelse eller facilitering skal være ligesom en wonderbra. Altså det er noget, som skal samle energien og støtte samtalen og løfte energien, sådan at tingene kommer til at pege fremad. Et udbredt problem med danske møder, det er, at de er for løse, de tager for lang tid, de er for ustrukturerede, de er for ufokuserede, og det synes rigtig mange mennesker, når man spørger dem derude. En meget almindelig oplevelse af et dårligt møde er, at der snakkes for meget, og der produceres for lidt. Og det kan enten være sådan, at man oplever, at det er ens leder, som står og taler på mødedeltagerne og gør de halve timer ad gangen og ikke inkluderer os. Eller, og det er lidt mere almindeligt, det er, at der er en del af os mødedeltagere, som snakker rigtig meget. Og det betyder, at vi også kommer til at snakke i forskellige retninger, og at mødet tager længere tid, end det egentlig burde gøre. Så der snakkes meget og produceres ikke så meget. Det er en almindelig oplevelse af møder. Og der er det så, jeg har forsket i facilitering som en ny mødeledelsesteknik, som skal hjælpe mødedeltagere og mødeledere med at komme derhen, hvor de gerne vil, på kortere tid og med mere inklusion og med mere fokusering, end man er vant til. Det er så fint. Det er godt, tak for det. Så det var alle også her i aften. Skal vi lige se på, hvad vi laver i aften? Altså, det er jo primært Rasmus, som holder et oplæg her om lidt. Faciliteringen går ud på, at man skal have en mødeleder, som man så kalder for en facilitator, som tager anderledes aktivt hånd om mødet og støtter og hjælper samtalen fremad og fokuserer den og skærer tangenter venligt og blidt af og får mødedeltagerne til at tale om det, som det handler om. Og gør det på kortere tid normalt, fordi man hjælper og støtter dem tilbage på sporet, når snakken går i andre retninger. Der er regulære obligationer, som vi tænker dem for 2.500 milliarder kroner, ikke? Ja. Og så er der de der 600-700 milliarder til godhavn, til pengeinstitutter. Selv kan jeg af og til godt opleve at være en dårlig mødedeltager, hvis jeg for eksempel forfalder til at være kritisk eller kontrær. Altså, og det er man jo samtidig sådan. Der er emotioner, som kommer på spil i møde, hvor man bliver sur over, at de andre ikke siger det rigtige, eller er nogle fæhoveder, og så kan man godt opleve, at man kommer på med noget af det negative. Det er man egentlig ikke, det er de andre ikke tjent med. Forskellen mellem den sorte og den røde. Det er faktisk næste figur her, har jeg så taget. I et møde, der skaber man værdi, når vi går til møde, ikke bare for vores egen skyld, men når vi tænker på, at vi jo i vores arbejde, prøve på at gøre noget værdifuldt for andre mennesker, for borgere eller kunder eller de studerende, vi underviser. Vi forsøger at skabe værdi i vores arbejde, men den tanke glemmer vi hurtigt, når vi går ind i et møde, fordi et møde i så mange år har været sådan en hule, vi går ind i og spiser wienerbrød og drikker kaffe og sidder og diskuterer det ind og forsøger at overbevise hinanden om, at jeg har mere ret, end du har. Men vi burde tænke mere på, den diskussion, vi har nu, er den egentlig til glæde for nogle andre mennesker, uden for mødet, for de mennesker, som vi betjener og gør noget for i organisationen. Men det er interessant, at det er så beskeden nedskrivning, ikke? Man skal sikre sig, at vi ved, hvad det er, vi skal udrette på mødet. Så mødet skal ikke bare have et formål, som man tit siger, fordi formålet kan tit være, at vi skal diskutere det her emne ordentligt igennem. Men hvorfor skal vi? Altså, hvad er det, vi skal udrette ved hjælp af den diskussion? Det, at vi finder ud af, hvad du mener, og hvad jeg mener, og hvad 7 andre i mødet også mener, hvor vigtigt er det egentlig for de mennesker, der er derude? Hvad er det, vi skal udrette? Og det kan man også spørge sig selv om, hvis man er leder og vil orientere sine medarbejdere om 12 forskellige udviklinger forskellige steder i administrationen i ens organisation. Jamen, hvad skal mine medarbejdere udrette mere og bedre, fordi jeg står og fortæller dem det? Hvor vigtigt er det, at de får de her ting at vide? Så hvad skal vi udrette? Det er det værdiskabende spørgsmål. Skal vi løsne mødet? Skal vi ikke sige, at det er formelt hævet nu mødet? Godt. Så tak for i aften. Og der er en ny dato. Har vi alle sammen den? Den står her.